Hej verden. Jeg er lige ude at gå en tur. Dejligt vejr. Overskyet. Men godt. Jeg har taget min kasket på her. Fordi at så slipper jeg for solbriller. Og det er godt at få lidt lys i øjnene til ens hormoner. Jeg har bare noget på hjertet. Og jeg har noget på hjertet, fordi jeg går og venter på mit svar på den sidste scanning, som jeg fik lavet sidste tirsdag. Og i dag er det præcis en uge siden. Der er ikke kommet svar endnu. Seneste svar i morgen, den 29. Og jo tættere jeg kommer på, jo værre er det bare, eller jo mere hjertebanken får jeg bare. Jeg har fred i, at uanset hvad, så er den store chef styr på mig, så er Jesus selv styr på mig. Men jeg tror også på et godt svar. Men det er sådan lidt en ambivalent tilstand at være i. Og det er nogle gange følelseshav. Det er svært nogle gange at sætte ord på, og det er svært nogle gange at beskrive. Det er en hvile, men det er også en storm. Det er en hvile, når jeg kan give det over til Jesus og tænke på de skrifter, hvor der står, at han ved, hvornår vi skal herfra. Så det skal jeg egentlig ikke bekymre mig om. Men der står også, at han vil give mig liv og liv i overflod. Så det er et løfte, jeg står på. Og det er noget, jeg gerne vil tage imod. Så de ting der, det er virkelig... Wow, det er virkelig... Det er virkelig en styrke, et ståsted. Ja. Jeg kan næsten ikke huske, hvordan det var ikke at tro. Eller jo, det kan jeg faktisk godt, når jeg lige siger det, men jeg har ikke prøvet ikke at tro, og så være ramt af sådan nogle livstruende sygdomme. Fordi ved begge min kræft forløb, det første i 2005, og det er nummer 2 her i sidste år i år. Jeg har bare haft Jesus med, og jeg har tit tænkt, at hvis ikke jeg havde Jesus med også efter det første kræftforløb, så ville jeg være død. Så alt andet plus på kontoen, alt andet liv er en ekstra gave, er en opgave, er værdifuldt. Og nogle gange så tænker jeg, hvordan forvalter jeg også det bedst muligt? Også med de ting, der er slås med her i livet, både senfølger fra den første kræftforløb, som jo kan være et dagligt benspænd og en daglig opgave. Nogle gange kan det også være svært at se gaven i det. Og det kan også være svært at se gaven i det svære. Nogle gange er det bare en hadegave. Og andre gange opdager man nogle mindre gaver, som også har værdi. Noget af det, som jeg synes, jeg indtil videre har fået med her fra anden omgang kræft, det er de bitte små ting i livet og en større hvile. Ja, en større hvile. Det er lidt vildt at sige her, inden jeg egentlig, som sagt har fået svar på min sidste scanning, hvor jeg ligesom kan få en status af, hvordan ser det ud derinde. Kræft er noget mærkeligt noget.
altså, gud tak og lov, hoster jeg ikke så meget mere. Jeg har stadigvæk lidt slim på lungerne. Mit CRP var også normaliseret sidst, og min lungefunktionsundersøgelse er blevet en lille smule forbedret siden sidst. Så jeg tager de gode ting. Hej hej. Så jeg tager de gode ting med mig. Det er måske også en styrke, som jeg føler, at min tro af Jesus giver mig. Det er at prøve at kigge lidt på de gode ting. Og give alle de svære ting over til ham. Det har virkelig været en øvelse. Er til stadighed en øvelse og et pres nogle gange. Men det er en god øvelse. Det er en vigtig øvelse. Det er en kampøvelse. Det er en træningsøvelse. Det er det, der skal til. For ligesom at slippe de træls følelser, slippe bekymringerne, slippe kontrollen for at gerne vil vide. Slippe kontrollen for at have styr på alting. Slippe kontrollen fra for ikke at bære det så tungt. For det er nogle gange en tyngde at bære en kræftlidelse med alt, hvad det nu følger med. Og ting og sager og ens indre krav og burde og forventninger er nogle gange den værste fjende. Men jeg har mødt så meget omsorg også. Det skal også siges, det er virkelig også mega værdifuldt. Det er min familie og venner, der bare har bedt for mig og stadigvæk beder for mig. Virkelig taknemmelig for det. Jeg har bare mødt kollegaer og chef med stor omsorg. Mine venner, familie. Det er også bare virkelig mega værdifuldt, og selvom vi ikke altid ses, så er det bare båret i hjertet. Og når man ses, så er det bare ligesom om man lige så hinanden i går. Og jeg elsker det. Og jeg elsker, så er der virkelig pris på mine venner. I ved, hvem I er. Min familie. I ved, hvem I er. Tak for jer. Også til at tænke på dem, der sådan går meget alene igennem sygdom. Dem, der sådan går alene gennem sådan en kræftforløb. Ja, det må være hårdt. Jeg har også tænkt på, om det kunne være lidt for dem fremadrettet. Nogle gange skal jeg passe på, at jeg ikke løber foran mig selv. Fordi min hjerne og mit hjerte løber nogle gange foran mig. Hvor jeg rigtig gerne vil være der for mennesker og hjælpe mennesker. Og jeg har mine egne begrænsninger. Jeg har mine egne ressourcer, der skal tages vare på. Og jeg håber virkelig, I kan høre det her. Det blæser rigtig meget, så jeg aner også slet ikke, om det her det går igennem. Men wow, er det bare smukt. Det er bare dejligt at komme ud og gå tur. Kan altså bare noget. Det er altså også opdaget, hvis jeg er lidt ked af det en dag. Så jeg kommer ud og trave. Også selvom måske vejret er småregner eller ikke. Men det der med at komme ud og få gang i benene og i lymfen og benepump, det er ikke kun godt for kroppen, det er også godt for tankerne og hjertet. Og så har man det godt bagefter også. Så kom endelig afsted. Ja. Men ja, altså den her ventetid. Eksamenstid føles det lidt som. Der er jo mange, der går til eksamen lige nu. Har jeg bestået? Har jeg ikke bestået?
hvad er næste kapitel? I mit hoved tænker jeg, at den scanning er helt ren, og jeg kan bare komme tilbage. Altså jeg kommer ikke den samme tilbage, det kan jeg godt mærke. Det er jeg faktisk glad for, den erkendelse. Jeg er faktisk mega glad for den erkendelse, at jeg ikke kommer den samme tilbage. Men jeg kommer lidt styrket tilbage. Og jeg kommer lidt mere hvilende tilbage, tror jeg. I nogle af de ting, der før var måske et benspænd eller en slåskamp. Så tror jeg på, at jeg kan komme mere hvilende tilbage. Og når jeg laver den her video, så aner jeg ikke engang, om jeg sletter den lige efter, eller om jeg deler den. Jeg har lidt lyst til at dele den, fordi ja, jeg tror bare virkelig, jeg har noget på hjertet, som jeg skal dele. Og styrke andre. Og bare kunne være en opmuntring for andre, som også kan opleve sig mast med sygdom. Både til dig, som er troende, tror på Kristus, og dig, som måske ikke kender ham endnu. Der er så meget håb at hente hos ham. Der er bare så meget håb at hente hos ham. Det er bare min erkendelse, uanset hvad svaret kommer til at blive, eller er. Så har jeg besluttet mig for at se sandheden i øjnene, og jeg vil tjekke svaret på nettet. Også her, inden jeg skal over til samtale med onkologerne på mandag. Så har jeg besluttet for, at jeg ser svaret. Også selvom det giver mig hjertebanken. Og jeg tror, jeg vender med at se svaret til at komme hjem. Og til David også er der. Det aftaler jeg faktisk også med en kollega, at jeg vil gøre. Ja. Ja, det er vel det, der kaldes at være menneske. Midt i det hele. Og samtidig er jeg bare så utroligt taknemmelig. Taknemmelig for, at jeg kan gå her. Taknemmelig for at trække vejret. Taknemmelig for, at Jesus har styr på mig. Og når jeg skal hjem til ham, det bliver så godt. Nogle tænker måske ikke, der er ikke noget, jeg skal have tilgivelse for. Jo, det er der. Det har vi alle sammen. Det har vi alle sammen. En dag vi skal stå foran ham. Og ikke fordi, at han skal male sit billede af den der kæmpe onde dommer. Fordi det, man selv har gjort forkert, det vil dømme en. Det er ikke Gud, der dømmer. Han elsker. Men hvis man står sort i kærligheden, så er man allerede dømt. Det er nok derfor, at man mærker sin samvittighed. Dem, der kan det, kan mærke sin samvittighed, at hvis man føler, at man har såret en, eller trådt lidt ved siden af, så kan man virkelig mærke det. Og det er godt. Det er mega godt. Fordi så har man mulighed for at give det videre, eller give det over til Jesus. Og modtage en fred. Og sige selv, det vil jeg gøre noget første gang. For jeg har ikke lyst til at bidrage med nogen smerte. Vi kommer nok alle sammen til at gøre det. Vi vil godt face det. Men vi kan altid sige undskyld. Og vi kan altid bede om tilgivelse. Og vi kan også altid tilgive os selv. Det er nok noget af mit største problem, at tilgive mig selv.
Ja. Der er siddet lidt en hård dommer, der er indvendig. Og banker lidt i hovedet og sagde nogle gange for mig, jeg tager den der dommerpind og banker dommeren ud. Og så er jeg glad for, at Jesus står med mig. Der siger jeg, at jeg ikke skal være så hård med mig selv. Det er lidt mit indre arbejde. Og det er godt. Jeg er på vej. Og jeg glæder mig over alle de sejre, alle de små sejre. Kampen er virkelig kampen. Er hård. Men sejren er endnu bedre på den anden side. Når man når igennem. Nå, anyways. Ventetid. Noget på hjertet tid. Jeg ved slet ikke, om alt det her det giver mening. Men nu har jeg delt det. Det var egentlig lidt vigtigt at dele for mig, inden jeg får svaret. Jeg får svaret.